måske. I møder profiler. Hvad er betydningen af de europæiske kampe for vores gruppe? Det er alt afgørende. Vi kan brande os selv i Europa. Det kan være ground inden for vores spillere. Det kan vise, at FC Midtjylland har også en rolle at spille på den europæiske scene. Det betyder alt for os. Men jeg ved ikke, hvor har noget, du gerne vil sige til publikum? Mikrofonen er din. Hvis vi skal vinde i dag, så har vi brug for opgang. I må skrive lukkerne ud. Vi har brug for at tage en pæn opgang i dag. Hvis vi skal vinde, så kræver det jeres hjælp. Kom så i gang nu. Opgang. Tak til chefen.